noget med fodbold. Hurtigt. Dette klip er sponsoreret af Ørtid. Hvad laver du her? Hvad sådan det? Ja, vi skal snakke lidt, ikke? Liga? Ja. Debut? Det er det. Jeg er lidt spændt. Hej! Goddag her. Jeg hedder Anders. Hey. Velkommen til. Hej, velkommen til. Tak. Vi har glædet os til, at du kigger forbi. Det har jeg også. Ja, meget. Det var... Her var det Panama med DJ Blues. Jamen, altså, grund til, at jeg så nærmest i effekt, det er fordi, at vi har fået rigtig fint besøg af en flot fyr. Ja, og vi har rigtig mange spørgsmål. Vi har nemlig fået besøg af Nordsjællands helt egen Emiliano Macondes Camargo Hansen. Er jo vildt et navn. Hvad er det, historien er med dig og Brasilien, Macondes? Jamen, det er min far er dansker, og så er min mor brasilianer. Mhm. Ja. Og din far... Mødte din mor i Brasilien? Ja, han spillede en del musik, da han var yngre. Nå. Og var så på en lille turné i Sydamerika. Jeg har fundet et lille lydklip fra din Instagram. Det er fuldstændig en genial klip der, ind på din Instagram, hvor du danser med din mormor. Man kan selvfølgelig, det er jo radio, man kan jo ikke se det. Men der er godt gang i salsaen, og det er der står sådan... Altså, jeg er ked af det, Emiliano, men det er lidt tvivlsomt, din salsatrin. Har du alligevel ikke lært lidt nu, at du har været i Brasilien og har en brasiliansk mor? Altså, kan du ikke nogle salsa-tricks? Jeg ville ønske, at jeg kunne sige ja, men nej, det er godt nok tyndt. Der er kommet et spændende spørgsmål her fra en fyr, der hedder Jan, der spørger om, hvordan det kan være, at du er blevet så god til at sparke frispark? Ja. Du er frisparkskytte jo... i FC Nordsjælland? Ja, det er jeg blevet, efter jeg har scoret på et par. Men det er jo træning. Lige siden jeg var lille, og jeg ved ikke, hvor mange timer jeg bruger på det. Det er jo en halv time til en time hver dag ekstra. Så står du her, der helt fuldstændig mutters alene? Nej, nogle gange gør jeg, men andre gange er der også nogen, der joiner. Så hvis du lige pludselig begynder at blive ikke bare brandvarm, men du går i udbrud og laver 30 mål i Superligaen og bliver solgt til United, og det hele kører, ikke? Og så Brasilien ringer, vil du spille for Brasilien, så tænker jeg, Ja, du siger Danmark nu. Det gjorde jeg mor også tidligere. Men er du altså loyal over for Danmark? Det kan jeg godt blive lidt bange for. Ja. Ja. Brasilien/loyalitetstesten. Ja, det kommer til at lyde helt sådan meget aggressivt lige pludselig. Bare roligt. Sådan er det ikke. Det er bare hyggeligt. Vi skal over i musikkens verden. Du får lige en lille snas af et musiknummer, og så skal vi lige høre, om du kan fange, hvad der er for et. Kender du det? Ja, det gør jeg. Ved du, hvad det hedder? Det er jo afsætik nu sammen af lidt andet. Den stil. Ja, du får en dunk på det. Ja. Du får den. Emiliano, hvis det er, at der bliver ringet fra Brasilien, så bliver du i Danmark, ikke også? Så tager jeg det første pris. Nej. Nej, jeg bliver selvfølgelig. Og det er nok også rimelig svært at komme på. Det brasilianske land, så. Tak for besøget, selv tak. Emiliano Macondes. Vi har selvfølgelig meget mere liga til dig om et øjeblik. Vi skal blandt andet selvfølgelig komme ind over på Kasper Dolberg. Det skulle meget godt. Ja, det var fint. Kom endelig igen. Jeg synes, det var sjovt at være med og prøve. Første gang her i DR-byen. Kæmpe stort.